Victor? Hvad? Tror du, vi kan finde ud af det sammen? Hvad? Sådan at elske sammen. Elske sammen? Victor, ikke så højt. Jamen, mener du virkelig så? Er det elsket? Ja. Jamen, hvad nu hvis du bliver altså sådan? Så hvis du har lyst til at se mere til, hvordan det der kommer til at gå, så det er på torsdag kl. 19.30 på Videre til Idrætsefterskole. Kom i god tid. Vi glæder os til at se dig. Hej hej!